gutter. Om du kan være 2 rum. Mig? Mig, mor? Okay, så skulle jeg have haft en vandski. Jeg skulle have haft en vandski. Vi får noget sukker. Hvad er du? Så kan det være, det hjælper. Hvad er du? Hvad? Sukker. Mig? Hvad? Så får du sukker. Hvad? Vi får sukker. Så sukker til. Hvis man får for meget i hvert fald. Hvor skal vi gå hen? Ja, Kom om til dig. nej. Så. Det er 2 dernede.